Derfor skal normeringen af de danske institutioner forbedres. Vi vægter børnenes ve og vel højt i vores nye udspil. Lød det fra børne- og undervisningsminister Harald Christensen. Tak fordi du var med. Selv tak. Og du kan læse meget mere om den her reform ind på dr.dk. Og så skal vi til vejret, hvor vi forhåbentlig kan se frem til... jeg skal lige høre, er Harald stadigvæk på? Vi har nogle tekniske udfordringer. Vi skal have Harald af. Klip væk fra Harald. Nej. Væk fra Harald nu. Hej skat. Hvad så? Hvor bliver du af, Harald? Hvad snakker du om? Vi har da ikke en aftale. Magnus er til turnering i dag. Du lovede at komme og se ham spille. Skat, det har du altså ikke skrevet i kalenderen. Det kan jeg jo ikke. Nej, det kan du simpelthen ikke mene. Du ved, hvor meget du yder for ham. Jo, men altså, jeg skal til at sende live her lige om lidt, altså. Det er din søn, Harald. Du kan ikke blive ved med at skuffe ham på den måde. Jeg kan heller ikke skuffe mine 100.000 subscribers. Jeg er lige rundt 100.000. Altså, det skal fejres. De sidder alle sammen derude og venter på mig. Jeg er sikker på, at din søn er glad på dine vegne. Vi ses, Harald. Hej og velkommen til mit 100.000 subscribers event her på YouTube. Vi sender live den næste times tid, hvor I kan få lov til at spørge mig om hvad som helst. Og I kan se, der er allerede kommet den første spørgsmål fra HelixQueen69, som spørger, hvor meget jeg tjener om måneden på YouTube. Det er selvfølgelig lidt et privat område, du bevæger dig ind på der, men lad mig sige det sådan, der står en Tesla ude i garagen, så helt dårligt, det er det altså ikke. Næste spørgsmål er fra Birte Clausen, 45, som spørger, hvor meget jeg skal have for at smide bukserne. Ah, Birte, du er vist lidt i det lummer hjørne i dag. Det må altså lige blive en anden dag. Vi tager den, Birte. Næste spørgsmål. Fuck din søn. Din søn ser rigtig godt ud, er der en, der spørger. Haha, lol lol. Tak for det. Jamen, min søn han er også en meget, meget flot ung mand. Det har han jo selvfølgelig ikke for fremmed.
Måske du skulle fodre ham med lidt mere. Hvorfor skriver I alle sammen om min søn? Altså, skulle vi ikke fejre, at jeg har fået 100.000 subscribers? I må da have nogle spørgsmål om mit liv. Altså, hvad fanden har min søn med det her at gøre? Thank you.